to klubber, der gerne vil tage patent på at have bolden. Det er det, det handler om. Det er et meget godt angreb. De kører igen og igen. Så er Lobotka derovre og lægger den ind foran. Ingvart Søren i to omgange afslutning. Stef Rasmus, der så lægger den. Metal i målet 1-0 til FC Nordsjælland. Det er Oliver Tygosen, der har scoret i mål der. Super angreb, det er Lobotka, der kommer fri her. Prøv at se gang, hvordan han sætter tempoet. Altså faktisk giver afstand til AGF'erne. Så den her Ingvartsen, der først har fået på bolden. Tygosen, som kommer til og sparker riposten ind. Men måske ikke det smukkeste mål, men jeg synes, det er et rigtig godt udtryk for, hvad der skal til på den sidste tredjedel. Vær aggressiv, skal følge op på chancerne, og selvfølgelig også, så få den ind over stregen. Steffen Rasmussen. Nu er Danny Olsen, der mister den der, så er det rigtig godt. Hoppet over, så er stor mulighed. 2-0 til FC Nordsjælland. Markus Ingvartsen er det, der banker den der ind i sidenettet med en frygtelig fejl af Danny Olsen. Utilgiveligt, ikke? Spiller den lige hen i fødderne på en FC Nordsjælland-spiller, der bliver hoppet fint ind over den her, Ingvartsen. For du sagde nemlig før, Ingvartsen mangler måske noget teknisk. Jo, men hvis han lige får sådan en bold her, der er han altså skarp, der er han en rigtig angriber, lægger præcis til rette, kan nå faktisk orientere sig i det øjeblik, eller hvor han kigger op, kan man se, sparker den højt hen over Steffen Rasmussen. Vanskelig, farlig bold, det er afslutning, og det er et skud, som han ikke har nogen chance for at tage, Steffen Rasmussen, hvis den er inden for målrammen. Han er gået over den anden side. Ja, udmærket spil, det er Bartzart, nu har vi været efter ham. Danny Olsen spiller den over modsat, det rammer faktisk stangen dernede. AGF'erne, der trykker på lige nu. Der igen. Ja, forsøger at komme rundt om. Det er der straffespark. Den er helt sikker. Det ser det ud som om, at der er i hvert fald. Han ryster på hovedet derinde, dommer Anders Poulsen. Den glæder mig til at se igen, det må jeg sige. Og spørgsmålet er så, hvordan den tackling bliver gennemført af Angelica. Er han nede og rammer? Ja, klokkeklart straffespark. Han rammer altså venstrebenet på Garbage. Det er han inden, ja, der er straffet. Der er straffet. Nordsjælland, der er skiftet ud inden så længe. Suhaib Daflawi, der skal ind. Her skal vi lige se. Lasse Petri, der spiller bredt ud. Tygosen ligger noget langt i øjnene, men den har næst. Der er lavet glimrende redning. AGF-skib. Nu er I altså fortjent det mål. Ui, det var lige før det kom det her. Så AGF'erne. Ja, her bliver de også belønnet med 3 point. De vinder med 2-0 over AGF, og naturligvis stor glæde ude hos Olaf Fuhr Christiansson. Vidste du, at Alexander Čavić er den kun anden spiller fra Serbien til at få spilletid i Alka Superligaen? Tidligere har Nenad Novakovic spillet 27 kampe for søndagens modstander FC Nordsjælland.